Sådan ser man status på digitale indgange på en ABB-robot SC5-styring. I denne video vil jeg vise, hvordan man ser status på en indgang, der hedder DI13 1 indgang 1 omskifter tavle i robotten. Gå først op via ABB-menuen ved at trykke ABB. Gå så til ind- og output-menuen. Nu skal vi vise de digitale indgange. Digital input. Og nu skal vi finde indgangen. Ved hjælp af de to, hvis man trykker på den berøringsløse skærm på de to pile ned, så bladrer man ned igennem indgangene. Her, der kan man se den indgang, vi leder efter. Hvis jeg nu simulerer indgangen, så kan man se den oppe på teach-pedanten. Se, nu er den 1. Nu styrer jeg den 0. Slut.